Ved du, hvem Trine Kredse er? Hvem? Trine Kredse. Nej. Nej. Det er sikkert vores borgmester. Du ved ikke? Nej. Hvor? Ja, altså hun er folketingskandidat. Trine Kredse. Trine Kredse. Ved du, hvem hun er? Nej. Nej. Er det ikke vores borgmester? Ja. Aner det ikke. Nej. Det er mandag den 24. april. Om 212 dage er der borgmestervalg i Gladsaxe Kommune. Nuværende borgmester Karin Søjberg Holst genopstiller ikke, og Gladsaxe får derfor en ny borgmester for første gang i 15 år. Karin Søjberg Holst peger på den socialdemokratiske kandidat Trine Kredse som den næste borgmester. Siden Socialdemokratiet har siddet på borgmesterposten i Gladsaxe Kommune i mere end 100 år, er der stor sandsynlighed for, at det er Trine Kredse, der til november kan kalde sig for Gladsaxes nye borgmester. Men flere undersøgelser viser, at danske borgere ikke interesserer sig synderligt for kommunalpolitik, og det er tydeligt, at en stor del af borgerne i Gladsaxe slet ikke ved, hvem Trine Kredse er, og det er ikke positivt. Så hvem er borgmesterkandidaten Trine Kredse egentlig? Jeg får at vide, og jeg synes også selv, at jeg er god til at samarbejde. Jeg er god til at lytte til mennesker. Jeg er god til at sætte mig ind i, når folk kommer og siger, at jeg har den her problemstilling, og sætte mig ind i, hvad det er, der er problemet, og prøve at finde nogle konstruktive løsninger. Og, jeg har været udvalgsformand i mange år, og jeg synes, at når jeg har siddet som udvalgsformand, at jeg har været god til også imellem partierne at finde de kompromiser, der skulle til for at finde de gode løsninger for borgerne i Gladsaxe. Jeg er socialdemokrat. Så de socialdemokratiske værdier betyder jo selvfølgelig rigtig, rigtig meget. Og det er, at vi skal have lige muligheder. Vi skal ikke behandles ens, fordi hvis man behandler folk ens, hvis man giver alle folk det samme, så betyder det ikke, at de har lige muligheder. Der er nogen, der skal understøttes lidt mere, der er nogen, der ikke har behov for den understøttelse. Trine Kredse bor i Bagsværd og har siddet i byrådet i Gladsaxe Kommune i 17 år. Den 21. februar blev hun enstemmigt valgt som Socialdemokratiets borgmesterkandidat. Og hvad betyder det så? Hvad laver man egentlig som Gladsaxe Kommunes førende borgmesterkandidat? Jeg sender som seniorudvalgsformand lige i øjeblikket fødselsdagskort ud til dem, der fylder 80 eller 90 eller 100. Og det betyder rigtig meget for de borgere, at de får en hilsen fra os som politikere. Mandag eftermiddag er Trine Kredse til møde med lederne for seniorudvalget. Her snakkes der om, hvordan der kan arbejdes for at forbedre forholdene for de ældre i kommunen. Det skal ikke er det bedste for din pårørende af forskellige årsager. Og få den forventningsafstemning og en forklaring på, hvorfor det er, vi gør, eller hvorfor er det, vi ikke gør det, som der nu. Altså. Onsdag aften er der partimøde hos Socialdemokratiet, hvor der især fokuseres på den forestående kampagne. Herefter er der møde med kandidaterne fra partiet. Hovedmålet for socialdemokrater lige siden 1872, da det første partiprogram blev skrevet, det er at få hverdagen til at fungere for helt almindelige mennesker. Trine Kredse har altså en stor betydning for Gladsaxe Kommune, og som kommende leder bør hun være en person, hvis navn er kendt blandt borgerne i Gladsaxe. Der er nu 207 dage til borgmestervalget. 207 dage, som Trine Kredse kan og skal udnytte til at gøre sig bemærket og til at vinde borgernes stemmer, så hun til november med 100% sikkerhed kan udføre sig borgmesterkæden og kalde sig selv for Gladsaxes borgmester.